Den første hedder Den Sorte Hingst, datteren. Og det er altså, ja, den har været på en skole, fordi at det var sådan nogle bøger, der var nogen, der købte fra min skole, altså det vi har sådan nogle loppemarkeder, og der er nogle sådan. Så, havde de her bøger, og så står der så, hvad det er, men jeg vil så ikke vise jer det. Men det er bare datteren og Den Sorte Hingst, der ikke altså en speciel ven. Det kan I se efterfølgende. Men den første, den hedder Den Sorte Hingst. Den Sorte Hingst, Den Sorte Hingst, Den Sorte Hingst, Den Sorte Hingst og oprør. Det er bare sådan en god. Jeg skal lige finde. Okay, jeg fandt en sang. Så har jeg den her, der hedder Ånderne i Mosen. Ja, Ånderne i Mosen. Fordi jeg mangler en bog hertil. Nå, jeg har kun en bog. Men den hedder Ånderne i Mosen. Og den sidder bare ja. Det er en 2 tegneskriver, som ikke står noget bag den. Den anden, den største tegning. Og det er altså Titanic, og den er bare. Det synes jeg er